Wake up, Lino. They're working outside. Yeah. No. Can't go out yet. No. Not yet. Ja. Ja. Ej, det er altså fejl, I skulle være inde. Ja, det er hårdt. Nej. Det kan være noget. Ja. Det er altså næsten som det plejer. Vi har lidt mindre plads. Ja. Så der bliver underholdning i dag. Ja. Der er noget at se på. Ja. Det gør der. Vi regner med, at det tog den næste dag med Fagli Uraj, så ligger vi i en bunk herinde. Okay, ja. Det er smart. Vi tog lågen af, så vi har en lille bjerg over den her side. Ja, det var glimrende. Ja, fordi det kredser. Ja. Fik bare lidt mad, det var det eneste, ikke også? Ja. Og får jeg lidt godt der. Ja. Så. Ja. Got machines. Yeah. I'm gonna watch them. Yeah. What's going on? Yeah. Oh dear. Safety on the rock. The gate is closed right now. Yeah. We can't go there right now. No. Not right now. Yeah. Esquerda. Yeah. Esquerda. Oh dear.
Ja. Ja. Ja, ja, ja. Goat Hill. Yeah. Oh, mira. On your rock. Oh my. Got a big hill. Yeah, yeah. Yeah. No. Yeah. Hey, Diego. Yeah. Yeah. Yeah, look at that. Baby. Isn't that? No. Oh, no. Hej. Hvad? Den vil bare hænde dig. Den bliver helt og kraftigt.
Kan du også prøve at røre Milo? Ja. Ja. Yeah. Og den lille baby. Og den lille baby, som ikke er nogen baby. Det er bare en lille pige. Yeah. Ja, det ja. Det er fordi, det er dværgede, de to her. De søsken. Så det her to? Ja, de søsken. Nå, hvor fint. Det kigger mig. Det er ikke noget. Men de er bare gode venner. Hey. Det er sådan en lille flok. Hvad er du god til det? De tisser. Tisser det igen? Ja. Hvor snart de kan tisse? Ikke tisse. Ikke tisse. Hello. Ikke tisse. Ja, ja. Også. Ja, ja. Jeg kan bare lige holde øje med, hvad du laver. Om du kan finde på noget ballade. Ja, ja. Det var han i hovedet om. Kan du lige gå med? Ikke også? Så det er Mia, du står der ikke rigtig at spise. Jo, nu laver han lidt med hælen. Så jeg lige ramte Liam, du må komme ind til sidst, hvis det er. Så må du få det igen. Okay. Ja, Milo. Ja, ja. Jeg siger dig. Ja, ja. Ja, ja. Rock on. Så. Oh, ja, ja, ja. Ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja.
Altså, ja. Jeg glæder lidt. Ja.